Køge Beach Party første gang. Det er første år, det er her, og det er netop ved at gå i gang, faktisk. Palmer, lille strand, for ligesom at markere, vi er på en øde ø, vi er på en strand. Og jeg synes, vi skal gå ind og kigge på det. Her bag ved mig ligger Køge By. Hernede under mig ligger Køge Beach Party. Det store hvide telt, du kan se, det er tinnitus-scenen. Der spiller nogle store DJ's, blandt andet Swedish House Mafia, Morten Breum og Rune RK. I aften spiller Turbo Weekend også. Bag ved træerne, der ligger lille scenen. Den kan vi ikke lige se herfra, fordi så lille er den faktisk. Men der er store navne på den, blandt andet Medina og Duné spiller i løbet af weekenden. Den scene, der ligger dernede, det er den store scene, den der ligger på selve stranden. Det er selve hjertet af Køge Beach Party. Det er der, vi har Nick og Jay, vi har Selmo, vi har Thomas Helmi, Nephew. Alle de store navne spiller dernede i løbet af weekenden. Det er den helt fede scene. Her på Køge Beach Party er der noget, der hedder Gøjlerstrædet. Her kan man altså købe alt mellem himmel og jord. Krammer, ved jeg ikke, om man skal kalde, men du kan få en bandana, hvis du har lyst til at lide Nick og Jay. Du kan få en lækker solbrille med trammer for øjnene. Hvis det skulle være noget, du kan få alt. Du kan få t-shirts med sove-logoer, du kan få... jeg kan se en oppuslig tissemand. Jeg ved ikke, hvad den skal bruges til, men den kommer i mange forskellige farver. Alt mellem himmel og jord kan du få. Der er andre aktiviteter end musik på Køge Beach Party, og alle tænker jo, at man kan ikke tage på Køge Beach Party, fordi man skal se fodbold. Der er jo VM i fodbold. Danmark spiller lørdag aften, men det viser de jo selvfølgelig på storskærm. Og så kan man få lov til at varme op herinde bagved. Og det fede ved festival, det er, at folk tager tøjet af, så der er mænd i bare overkrop. Det knap så fede festival er, at folk går ikke så meget bad. Køge Beach Party har også et lille tivoli, hvor du kan få popcorn, der er skydebane. Du kan køre en tur i karusel, hvis det er det, du har lyst til. Og hernede bagved, der ligger stranden, altså hjertet af Køge Beach Party, med den lille scene og den store scene. Men det er altså ikke åben endnu, og man må ikke komme der ind rigtigt. Vi er nu på stranden, det område, der først åbner fredag og lørdag. Og vi skal lige have et lille kig på den store scene også. Nu er vi på den store scene. Vi må ikke helt være her, for den er ikke åben endnu. De vil gøre klar til, at der skal være kæmpe show her fredag og lørdag aften. Og jeg tror, det er en super fed fornemmelse at stå her fredag aften, når Selvmord går på, og der er pakket med mennesker hele vejen hen. Det må føles så fedt. Torsdag er det altså kun tinnitus-scenen, der er åben, og Nabia, hun er gået på, og hun spiller koncert lige nu, og det vil jeg gå ind og nyde rigtig, rigtig meget. Thank you.